Ja, jeg ved ikke, hvordan belysningen er. Men det er heller ikke det afgørende. Eller hvad er så det afgørende? Ja, det er, at jeg... jeg skulle lige sige, at jeg skal åbenbart sige noget, men... så kommer jeg til at afsløre, hvordan jeg lader mig påvirke af lyde rundt i lejligheden. Det må jeg bare ikke sige til nogen, så... altså, nogle gange føler jeg sådan en... nogle lyde, at de kan være sådan et tegn på nærvær, eller så skal du det, eller så et eller andet... et tegn på, hvad er så som det næste. Altså, det lyder helt sygeligt, men... det er bare sådan en måde at guide på. Altså, jeg kan sgu da ikke gøre for, at... at jeg har en kommunikation på den måde. Altså, det bryder mig ikke om at sige til nogen, altså, men... Ja, men altså, det jeg vil sige noget om, så, det var, at... ja, hvordan mister vi hinanden, altså... et brudt kæresteforhold, altså så sletter man hinanden på Facebook, så er man ikke kærester der, så er man single. Og så i mit tilfælde har vi formået at bevare et venskab, altså så tæt, at vi nærmest sådan snakker sammen dagligt og hjælper hinanden med alt muligt. Men hvad er det så, vi mister? Vi mister et sexliv, kan man sige, på den måde, med hinanden, og man mister, ja, altså, at kunne holde hinanden i hånden på gaden, og bare gå ind og kysse hinanden, sådan lige pludselig. Jeg tænker, hvordan taber man et menneske, men det gør man jo ikke, altså. Altså, hvis vi nu tror på, at sjælen altså er udødelig, eller sådan... hvis vi nu tror på, at at de afdøde er med os, eller at der ligesom er sådan en forbindelse på trods af, at nogle mennesker ikke er her fysisk længere. Altså, jeg kunne godt elske en på afstand, også en, jeg slet ikke længere har kontakt med, eller... altså, jeg kan jo sagtens elske, på trods af, at jeg ikke ser, kan man sige. Og det gør jeg så for fuld tryk. Afdøde og... veninder, som jeg er kommet overens med, eller hvad sådan noget. Og så er man håb for alle mulige på Facebook, og ej, hvor var det godt, at hende, hun fik et barn alligevel, ikke? Og... ja, så skændes underboen, men nogle gange kan man næsten høre, hvad de siger, men... det gør ikke så meget. Det har jeg aldrig været så god til, sådan bare stå og svine en til op i ansigtet. Altså, det er heller ikke sikkert, at det er det, de gør, men det er bare sådan meget højlydt. Og så siger den ene noget, og så siger den anden noget, og de siger nærmest lige meget. Men så om et par uger, så er min ekskærestes ting ikke her længere, og vi har lavet en blid overgang. Altså, det er jo ikke noget, vi har planlagt at gøre, men sådan er det bare blevet. Og så taber man sådan hinanden løbende, eller fra dag til dag. Men på den anden side, så vender vi hinanden tilbage på mange måder også, fra dag til dag. Og kæft, man, min mave, den buler bare ud over. Ja, altså, jeg kan jo ligesom ikke skjule, at jeg har en delle her rundt omkring. Og ja, den har jeg snakket om.
Og mine fødder, de er bare enormt store og brede, og her til aften i mine sandaler, det er jo bare helt frygteligt. Altså, jeg ved ikke, om det er, fordi det er varmt. Men kom nu til sagen, kom nu til sagen. Hvad vil du, dit publikum? Ja. Hvad vil jeg? Jeg vil sige, at jeg vil bare sige, at jeg var her og gjorde mig bemærket, men ja, det var ikke på sådan en almindelig vis eller måde, som mange andre gør, at de så, når de er færdige med gymnasiet, så vælger de en uddannelse, så kommer de ind på den. Så finder de sådan en mand, det er også på det tidspunkt, jeg ved ikke. Det gør man så åbenbart, og så får man en pige og en dreng, ikke? En børn, og så bliver man måske skilt, men det er så hvad, altså. Ja, altså, jeg gjorde mig bemærket på på en måske ikke så yndefuld måde, jeg ved det ikke. Der var meget skidt og bitterhed og svine andre til og alt muligt i sådan årene efter hændelsen. Og skal jeg have fortrydelse over, hvordan jeg var? Jeg ved det ikke. Hvordan skal man have fortrydet, hvordan man var? At det var sådan, det var. Angreb mod den ene og den anden. Og jeg forstår slet ikke. Folk gider at beskæftige sig med min hjemmeside, men på den anden side, så viser det et menneske i afmagt, og det er okay. Jeg vil næsten høre, hvad de siger. Ja, og så også lige nu er jeg i afmagt. Jeg lytter efter lyde i lejligheden, og jeg ved ikke, hvad jeg skal. Hvad er det vigtigste at sige, og hvad er det, jeg har gang i, at jeg bare tænder, og så taler med mig selv, og altså, er det sådan noget søvde noget i forhold til, at der så ikke er en anden i min stue, jeg sådan kan en naturlig samtale med, jeg ved det ikke. Eller skulle jeg tænde for fjernsynet og følge mig i selskab med dem, jeg kigger på der, eller altså, jeg prøver sådan at være en god kristen, tænker jeg her til morgen, ikke? Du kan bare være en god kristen, ligesom. Så var jeg på at male Lars' lejlighed og hjælpe til med noget og fik lavet en mangelliste. Og så var jeg måske sådan for meget inde over, og nej, altså, tager alt for meget ansvar. Og men jeg ved ikke, hvem der ellers skulle male den lejlighed, hvis det ikke lige var mig. Og jeg vidste ikke, om jeg kunne. Altså, kan jeg male en lejlighed? Altså, det var bare en entré, men der var rør og alt muligt. Altså, hvordan ved vi, hvad vi formår? Eller hvad vi har gjort af i sidste ende? Ja, en lyd. Netop. Så ved jeg ikke, om jeg ikke skulle have talt, eller om jeg skal gemme den her lydfil, eller slette den, eller om det var så forfærdeligt. Nogle minutter, ikke? Det ved jeg ikke. Jeg tænker på, så er nogen, der kan sådan, nu kan jeg sidde sådan her lidt, ikke? Så er der nogen, der kan tolke på mit kropssprog en gang. Nå, men så når hun nævner sine forældre, så sidder hun sådan og rynker panden, ikke? Og altså, så kan man få alt muligt ud af mit kropssprog. Det kan man da godt, men jeg kan da også bare lave et kropssprog. Altså, jeg kan da bare lave et kunstigt et, men
ja, så er vi inde på det der med, altså vi, altså så er jeg inde på det der med, at at jeg vil gerne have så hvide rammer som om overhovedet muligt, men jeg må skrive hvad som helst i min dagbog, og tænk hvis det fælder mig, at jeg virkelig skrev hvad som helst, og det var bare for meget. Tænk hvis jeg bare var for meget, altså, så skulle jeg have skåret halsen over for mig selv dengang. Jeg har fundet ud af, at nej, det har jeg bestemt mig ikke for at sige til nogen. Men jeg kunne lige så godt være død, altså hvis kniven havde været skarp nok. Så havde jeg ikke sunget, givet Gud din dag måske, eller... Så havde jeg ikke mailet, og så var der aldrig kommet en fjerde CD ud af hånden på mig, som der lige er gjort. Måske skulle jeg bare ikke have været her, jeg ved det ikke. Eller nu hvor jeg er, så er det måske godt nok. Pause. Sekunderne tæller, og det tager tid på YouTube, og folk korser sig ude i stuerne, og hvad fanden har hun gang i, og hvor vil hun hen? Jeg hører skorpioner lige sådan meget på nakken af sig selv. Og lige nu der føler jeg, altså jeg er på, men jeg skal også sådan være konstruktiv, og hvad kan vedrøre andre overhovedet at høre om. Og så kan jeg sætte mine hænder herop og tænke lidt. Og hvordan skal jeg så afslutte den her seance eller sekvens? Så kunne man... Ja, hvordan skal jeg afslutte? Jeg ved ikke rigtigt, om det her skal være, men det blev.